Mina Kott. I'll walk through the valley of the shadow of death and I'll... Så er det Presstaget sammen med Mr. Step. Presstaget. Yeah. Irriterende her, at min arm ikke er langt nok. Så når man filmer, det ser lidt... Nej, det er fint. Hvad, vi skal teste noget durum. Durum kebab. Kebab. Mm. Så lækker det ud. Så har Mr. Step fået en, hvad er det? Pizza? Pizza. Pizza med godt med chili. Godt med chili, så han får den i røven i morgen. Jo. Og jeg har fået sådan en durum kebab. Vi skal lige ind og teste den. Let's go. Ja. Så. Spis. Tester vi lige, om den er god nok, den her. Min er kold. Er den det? Jeg ved ikke, om jeg har ventet for længe. Ret koldt. Prøv lige at teste din. Gør det nu. Bed. Hvor kold. Er den mere kold. Hvad med nu? Kun salat og sådan. Jeg synes, den må godt have været lidt mere varm. Kun det brød og kebaben, der... Kom til at spise noget sølvpapir. Ikke så lækkert. Ja. Street Kitchen her ved Hovedbanegården. Jeg synes, det er okay. Durum. Pizza. Noget. Nu skal bedre end McDonald's. Den smager godt. Der røg kebab. Smager okay. Okay. Har du også chili i din? Det ved jeg. I hvert fald ikke stærk nok. Jeg tvivler, om der er chili i en gang. Jeg skal være mega klar, men... Okay. Nå, men så er vi færdige med den klamme kebab, shawarma, pizza. Ja. Pizza. Hvor mange stjerner vil du give i din? Jeg ved ikke, hvor mange. Ud af 5. 5 prestars er det højeste. Så giver den 3,5, fordi det var, jeg synes, det var okay til prisen. Min får 2. 2 i smagen, det var koldt. Prisen var okay. Service, han var også fin nok, men... Der manglede lidt i smagen ved snask. Og noget ordentligt snask i. Mine var god snasket og varm brød, varm kebab, så... Nå, men jeg siger tak herfra. Tak fordi, Steffen, du ville join me. Selvfølgelig. Altid en fornøjelse. Ja. Så nu vil vi tage hjem imod. Jeg skal hjem til Sverige. Ja. Jeg tager det til det ringeste sted. Bondeby. Yes, ses næste gang. Ciao. Bye-bye. Oh.